Jeg hedder Anders Ries, og jeg sidder som projektleder i DGI Storkøbenhavn og gik inde på Poul Petersen i 2015-2016. Poul Petersen, det har været med til at udvikle mig som person og været med til at få mig på den vej, jeg er nu, og været med til at danne mig som menneske. Hos DGI der sidder jeg som projektleder for gadeidræt og unge kultur generelt, og sidder og arbejder med selvorganiserede fællesskaber og foreninger og prøver at hjælpe dem med at udvikle sig og blive stærkere som community, som et fællesskab. PP det er et studie med fuld knald på et helt år, og det er spændende. Det er med til at udvikle unge mennesker, det var med til at udvikle mig, og jeg vil helt klart anbefale til alle andre, som tager det, og som har lyst til at udfordre sig selv og prøve at sætte en ny vej i sit liv.